E-aftenskolerne er aftenskole, når det passer dig, og hvor det passer dig. Så længe du har adgang til en computer med internet, så har du adgang til det fag, du er tilmeldt. Her finder du videoklip, lydklip, opgaver, tekster, instruktioner og meget, meget andet, der understøtter din læring. Og du kan bruge de her materialer lige præcis, når du har tid til det. Om det så er onsdag aften eller lørdag formiddag eller midt om natten om søndagen, det er lige meget, for du kan altid tilgå dine materialer. Men du er ikke alene, når du tager et fag på e-aftenskolerne. For det første, så er du omgivet af de andre kursister. Der er debatforer, hvor du lærer de andre at kende, ser deres opgavebesvarelser, får feedback fra dem, er i dialog med dem. Du møder andre mennesker, som interesserer sig for det samme som dig. Men endnu vigtigere, der er altid en levende underviser i den anden ende. Der er altid en, der læser dine opgaver og giver dig et svar, giver dig respons på dem. Der er en, der er parat til at svare på dine spørgsmål. Der er en, som du kan skrive til i et chatrum eller i et debatforum og hurtigt få svar, hvis der er noget, du er gået i stå med. Så du bliver altså holdt i hånden igennem processen. Vi kombinerer dermed den fleksibilitet, som materialerne og portalen giver, med det at have en rigtig underviser, der faktisk er parat til at hjælpe dig. Så prøv e-aftenskolerne, tilmeld dig et hold og oplev en helt anden fleksibel form for aftenskolelæring.